Den her kan jeg bare swipe op og... Ja, det er bare til siden. Ja. Jeg kan også prøve at holde den her Den er fed, den der synes jeg er nice. Det er sådan lys, ikke? Det ser fucking sejt ud. Den lyserøde. Den kunne man godt bruge som sådan en der effekt. En lys, der gør et eller andet. Jeg føler, at vi kan bruge det her til vores egne projekter. Nej, men det er jo fedt det her. Men det her synes jeg ikke ser så cool ud. Nej, det ser lidt kedeligt ud. Det ser lidt måske nogle af de andre. Hvad sagde telefonen, den ser af? Den sagde, at den er overophedet. Den er fucked up. Den kan slet ikke holde til alt